Fisk, fisk! Jeg kommer til. Bare kom herned med mig. Så kan du gå op måske her. Fint. Er det en regnbue? Ja. Kom her med drengen. Den skal bare have tid. Nu skal jeg bare lige... Fuck, den er stor! Fuck, den er grønne! Kasper, pas på den stang. Fuck, et svin, mand. Hvor er det? Nej. Hvor er vægten? Hvordan får jeg den til at... Nej, næsten 3 kilo. Hvad? Ja, næsten 3 kilo. Jeg ved ikke, hvor den er henne. Jeg kan ikke se den. Jeg ved sgu ikke, det kan jeg ikke huske. Den er her. Der er fejlkroget den. Er du klar? Er den nede eller? Den er den. Den der. Det er en stor svin. Ja, ja. Det er en fin fisk der. Okay, til. Det er sgu da fint, ikke? Ja, den er fin. Nu skal vi bare have den ind. Ja. Næste gang, så har du noget. Ja, men det er fordi, den vender om, hver gang den kommer tæt på her. Kan du se? Nu prøver jeg bare lige at lade den komme helt ind, og så tager jeg ned den ned. Ja, det er fordi, det er sådan en græn en. Den bliver ved med at dykke. Den gider bare ikke give op. Det er fandme en fin fisk. Så, for satan. Den er stor til. Det røg ud lige den var. Et svin. Fuck, den er stor til. Hvor fanden er mit blink? Det ligger nede i vandet. Jamen det var en engangsforestilling. Fuck, den er stor. Nej. Fuck, den er grande til. Den her sat med stor der. Nej, TDP her. Den er grande, mand. Det laber lige i vandkanten her. Ui, pas på. Skal du have nettet? Fuck, et svin, mand. Fuck, den er stor. Det er jo en haj, mand. Hold kæft, den er stor, mand. Kan du få det til? Ja, den er godt nok fin. Hvor har du lagt vægten til? Ja, den ser virkelig flot ud.
syr bare til, ikke? Den er ikke stor. Det er bare en lille en. Du skal bare herover til. Her. En lille sød dreng der. Ej, hvor er det. Du hiver bare fisk. Der var fiskefar i dag. Så er vi i gang igen. Jamen, det var da jo sådan. Sidste i dag. Den sidder også godt. Skal lige klaske så. Ja. Jo, men det var lige til sidst. Det var lige på et spændstop. Er det samme blink igen, ja? Jo. Jeg lige på det med. Jeg filmer lige nu, hvis det er. Lidt stille. Nej, hvor er du snasket. Nej, hvor er du seriøst. Det var helt marineret, mand. Lige åbne der for mig. Det var sovs. Sovs lidt i blodet. Står bare en barbecue-sovs op på nakken der. Skidt så. Det er utroligt, altså. Jeg kan ikke bare få lov til at fange fisk, uden at have blod ud over det hele. Tak skal du have. Det er da en fin guld, er det ikke det? Sådan der. Det er det gode ved, når det er farvevæg, så ryger de ikke af. Ja, det er rigtigt, fordi de bare sluger hele lorten. Ej, den er da fin. Ja, det er fint. Oj.